Er du træt af at hedde Preben Tisgaard og ikke have noget hår ligesom denne mand? Nej, hvor jeg er træt af mit skældede hår, siden jeg ikke har det. Så prøv Råden tilbage shampoo. Denne shampoo er næsten accepteret blandt alle læger. Den indeholder næsten kun organisk materiale. Og hvis du køber den lige nu, så får du en 6. løs Rubik's-terning. Der er stadigvæk noget til dig at løse. Ring nu på 7x15 og få din Råden tilbage shampoo i dag. Takket være Råden tilbage shampoo, så har jeg fået godt skinnende hår. Det duer.